Men det er ikke godt at gå til mig, jeg synes, at Søren Krav, som er jo en meget væsentlig redaktør, som er gået til grænsen af også vores lovgivning. Så fik vi altså også meget vin i går. Ja. Så jeg synes, at det er op til Rigtig meget. Men der er sådan en redaktør, der skal forholde sig til de her retningslinjer, hvor I hører under bordet, er det hadfulde eller nødladende kommentarer? Jeg synes, det er noget, nu at sige. Jeg synes, hvis vi skal lave noget af det her, så synes jeg, selvfølgelig er der en historie i det. Jeg tror, social produktion. Men der er en tendens hos nogle medier, inklusive den trække om struktur også, i at de tager billedet en gang med for en overblik. Så det bør være, at vi bør ikke lave noget på nettet, som ikke også kunne blive lavet til en historie om i sociale produkter. Men der er altså det der, at man har en videre ret. Så skal man også have en notar i historievalg. Så skal man også have det i ret, at når man fokuserer på noget her, som tydeligt er en bøf, som har tydeligt til at lægge ind i den, er helt enig i konsekvenses kommentar fra før. Jeg synes, det er noget, men man hører bare igen og igen folk her i pressen, forskellige ting, der siger, at det er vigtigt for jer som medier lige nu, hvis I skal overleve, og holde fast i kvalitetsjournalistik og adskille